Det her det er sådan en kort introduktion til, hvordan du laver et kombi-kors inde i korsbilderen. Så det første du sådan set gør, det er, at du går ind i korsbilderen fra dashboardet. Og der kan du så se, at du har to muligheder. Du kan create a new course, eller du kan create a kombi-kors. I det her tilfælde der laver jeg så et kombi-kors. Giver den en titel. Jespers nye kombi-kors. En eller anden form for beskrivelse. Og så skal den have et unikt modulnavn. Ideen er så, at man kan kombinere et kursus ved hjælp af andre kursusmoduler. Og det kan man faktisk gøre på to måder. Man kan gøre det, at man tilføjer et kursus ved at trykke tilføj, eller man kan faktisk også drag and drop op i feltet heroppe. På den her måde her. Så tager jeg så lige et tredje kursus. Og så kan man se herovre, der er nogle navigationsknapper, man kan dels, så kan man delete et af de kurser, man har taget op. Man kan også ændre rækkefølgen, hvor de her kurser her, de skal vises. Det eneste, jeg mangler at gøre nu, det er at trykke gem. Så har jeg faktisk lavet mit første kombi-kors. Du kan se, det ligger heroppe i menuen nu, Jespers nye kombi-kors. Jeg kan lige kort lukke kurset op. Og jeg kan konstatere, at de tre kurser, som jeg har bygget det her kombinationskursus af, det er en af de tre, som jeg har valgt her. Ellers så editeringen og det hele, det fungerer sådan set på samme måde. Det var sådan set det hele.